Velkommen til, mit navn det er Simon. I den her video der vil jeg vise dig en kort gennemgang af hvordan du udfylder vores kasseopgørelse. Den her kasseopgørelse jeg vil vise dig her, den er lavet specielt til frisørsaloner. Vær opmærksom på at du skal udfylde den kasseopgørelse for hver eneste gang du holder åben. Det første felt vi skal have udfyldt, det hedder byttepenge ved dagens start. Vær opmærksom på at de steder hvor der står optalt, der kræves det at du laver en fysisk optælling af kassen. Så vi starter altså dagen ud med at optælle de byttepenge, vi har liggende i kassen, og i vores eksempel her, der optæller vi det til 300 kroner. Det næste felt, det hedder omsætning af frisørydelser ifølge vores kasseapparat. Når dagen er omme, og du er ved at opgøre din kasse, så udlæser vi det, der hedder en dagsopgørelse. På den her dagsopgørelse, der kan vi aflæse vores samlede omsætning for dagen. I det her eksempel her, der har vi valgt at dele vores omsætning ud på frisørydelser og produkter, når vi indtaster det selv på vores kasseapparat. I vores eksempel her, der udgør vores samlede omsætning af frisørydelser 3.000 kroner, og vores samlede omsætning på produkter 1.000 kroner. Det næste vi skal have aflæst via vores dagsopgørelse fra kasseapparatet, det er vores dankortsalg for dagen. I vores eksempel her, der udgør vores dankortsalg 3.000 kroner. Kontantsalg, som her er markeret med grønt, den udregnes automatisk, og den udgør forskellen mellem vores samlede omsætning, som er vores frisørydelser og produkter, minus vores dankortsalg. Punktet dankortbetalinger ifølge dankortautomaten. Den udlæses på samme måde som vores dagsopgørelse fra vores kasseapparat. Det vil altså sige, når dagen er omme, så udlæser vi en dagsopgørelse fra vores dankortterminal, hvor vi kan se de samlede indbetalinger for dagen. I vores eksempel her, der udgør de samlede indbetalinger 3100 kroner. Dankortdifferencer, som er markeret med grøn, udregnes automatisk, og i vores eksempel her, der kan vi se, at der er en difference på 100 kroner. Hvorfor den difference opstår, det tager jeg lige om lidt. Feltet udlæg dagens kontante indkøb. Det felt skal kun udfyldes, hvis det er, at du benytter dig af at tage penge fra kassen, som du bruger til diverse indkøb i løbet af dagen. I vores eksempel her, der har vi taget 100 kroner op af kassen, som vi har brugt på køb af kaffe og te til salonen. Byttepenge ved dagens slut. Nu skal vi optælle de byttepenge, vi ønsker at lægge til side til kassen til næste dag. I vores eksempel her, der tager vi 300 kroner i byttepenge og lægger videre til næste dag, lige så vel som vi havde ved dagens start. Så vi optæller 300 kroner og lægger til side. De penge, vi har tilbage i kassen nu, må alt andet lige være de penge, vi ønsker at lægge til side til vores bank. Det vil altså sige, at vi laver en optælling af de resterende penge, vi har i kassen. Og i vores eksempel her, der optæller vi det til 900 kroner. Nu har vi faktisk udfyldt en kasseopgørelse for en hel dag. Det eneste vi nu mangler, det er egentlig at finde de bilag, der knytter sig til dagen. Vi har lavet en lille huskeseddel, som ser sådan her ud. Her kan du se, vi har listet 5 punkter, som er de bilag, du skal finde for dagen. Du kan starte med at udfylde dato på den her seddel, og så finde bilagene og klippe dem her på. Det vil være en rigtig god ting at gøre for hver eneste dag. De punkter, eller de steder, vi skal have kvitteringer og bilag på, det er for det første dagsopgørelsen fra kasseapparatet, dagsopgørelsen fra din dankortterminal. Er der foretaget indkøb med kontanter fra kassen, så læg de kvitteringer ved her. Og så er det sådan, at hvis der i løbet af dagen er hævet over beløbet på dankortterminalen, så gør det til en vane at skrive det ned på en seddel, at der er hævet 100 kroner over, og læg det ved her. Hvis du husker i eksemplet før, så havde vi en dankortdifference på 100 kroner, og det var simpelthen fordi der var hævet 100 kroner mere, end der var indbetalt. Og det vil altså være let for os at se, at der er en difference på de 100 kroner, fordi der er hævet 100 kroner over beløbet. Det sidste punkt, som er det 5. punkt her, det er opgørelse over eventuelt kontante udlån fra kassen. Skulle det være sådan, at det i ny og næ bliver lånt nogle penge ud til personale fra kassen, så gør det til en vane at skrive på en seddel, hvor mange penge der er taget, og hvem der har taget pengene, eller hvem der har lånt pengene. Læg så sedlen ved her og klip dem sammen med de andre bilag. Når du har gjort det, så er du egentlig færdig for den enkelte dag, og du kan lægge bilaget til side sammen med kasseopgørelsen, og afvente at din bogholder skal bruge dine bilag. Tak fordi du så med.